Frederik på 12 år er med i Tivoli Garden. Flere dage om ugen tager Frederik ligesom 90 andre drenge ind i Tivoli for at få gratis musikundervisning på Danmarks ældste musikskole. Jeg søgte ind i Tivoli Garden, fordi det havde bare været en drøm, siden jeg var helt lille. Så da jeg var 8 år, gik jeg til optagelsesprøve og kom ind. Jeg søgte ind på Tamburkorpsets elevskole på trommen, men jeg havnede på fløjt, fordi vi skulle være 4 trommer og 5 fløjter. Altså, der var kun 2 af dem, der søgte ind, der ville spille på fløjte. Efter et par sæsoner hos Tamburkorpset er Frederik nu rykket op i Tivoli Gardens musikkorps. Han spiller ikke længere fløjte, nu spiller han trompet. Min rutine det er, at når jeg kommer hjem fra skole, tager jeg en bus op på vores lokale center til Køge station, og så tager jeg tog derfra og herind til Hovedbanegården. Så kommer jeg ind og har en halv times trompet. Og så har jeg en pause, hvor jeg hygger og taler sammen med de andre drenge. Spiller du dit liv? Jump and run. Det kan godt være. Så har vi orkesterprøve fra 18 til 21. Når det bliver forår, består orkesterprøven af 2 dele. Den ene del er en marchdel, hvor drengene trækker i bjørneskinshuen og øver sig på de parader, de skal gå i løbet af sommeren. Musikkorpset ledes dagligt af Martin Åkervold, som både styrer musikken, men også paraderne, hvor drengene i år skal kunne nogle dansetrin. Og 1, 2, og 1, og 2, og 1, og 2, og 2. Okay, er vi klar? Så vi siger 1, 2, 3, no! Den anden del af orkesterprøven varer lidt over en time. Her øver musikkorpset sig på det repertoire, som de skal spille hen over sommeren til søndagskoncerter på plænen. Sådan foregår en øvedag hos musikkorpset, og efter 3,5 times øvning tager Frederik så den lange vej hjem igen til Køge.